Internet services. Ja, jeg gætter mig bare frem til det her. Ej. Hvad mener du? Vi kunne kun vælge det der en gang jo. Det der medium og ting. F, klik F. Ja, no beeping, flipping, digging. Som i graver. Princess Quest. Prinsesse Quest. Jeg har bare spillet det der spil, hvor det er med i. Der er no way, at jeg kan trække vejret så hårdt over at bare at løbe. Jeg kan ikke se en skid. En pløjzone, det er sikkert herinde, vi skal. Må vi gøre en generator? Storage. Det er sikkert ikke herinde, hvor vi skal. Fuck, jeg kan ikke se en fløjtende fis. Nok fordi en fis ikke kan fløjte. Oh, hey. I'm glad you're actually able to come in tonight. Yeah. Anyways, congratulations on the new job. I'm sure you're Nej, jeg kan ikke. I mean, it's not like you really needed a Jeg kan degree ikke. for it. Nå, nu kan jeg. Thought I'd call you to make sure to do what to expect here. Right now, the building is a bit, let's just say, dirty. The place recently got shut down a few weeks back, I'm pretty sure, because of sanitation concerns, safety concerns, stuff like that. Anyways, I don't want to waste your time, so I'm just going to quickly go over why you're here. So pretty much reason why there are security guard positions because Freddy's has been a recent target of break-ins, vandalism, just crimes in general. Employees didn't really have time to move everything out, so they're still all doing stuff. Like, you know, tables, Ja, det var min skyld, at det var musik. Hvordan lukker det her skide døre? But, the animatronics too, actually speaking of them, Lige der! if you didn't already know, Der er en dør lige her! Og der er en lever til døren. he's the main star of the show, I guess. And, Bonnie Den is der! there, Den der lille ting, gul og sort der. Det er døren. then Chica, Hvorfor er der en vent ind til os? I think that might be all of them. Nej, vi skal ikke ind i storage room, men det er kun hvis generator. Getting pretty Det er kun hvis generatoren finishes up. ikke er... Hvis det er kun hvis den går død. If anyone breaks in, damages anything of value, stuff Men like vi that. kan godt gå derind, hvis du siger virkelig, vi skal... Hold da kæft, det er mørkt i det her spil. Jamen det er kun når generatoren går tør. Jeg går tilbage. Der er no way, at jeg trækker vejret. Det er no way, det er så hårdt at løbe så lidt. I'll tell you about those tomorrow morning. Kan Anyway, jeg ikke hide derunder? good luck on your shift, and I'll see you tomorrow. Good night. Fanden er du henne? Den der dør er låst. Hvorfor kan jeg ikke lukke den her skide dør? Hvad fanden skal vi gøre? Hvad? Jamen det er også bare bøs. For det første, hvorfor er der overhovedet graffiti herinde, hvis vi skal... Du vil lige gå forbi noget graffiti. Du skal først lige tage det her op. Det her rengøringsting. Okay, hvor fuck er der graffiti henne? Hvor overser jeg noget? Overser jeg? Hvad fanden? Der er ikke en skid graffiti. Explore the place to know your
surroundings. Go to the storage room to clean up graffiti. Hvor ser spillet graffiti, hvor jeg ikke ser noget? Jeg kan ikke lide, hvorfor der er bæv, no matter what. Den der var lige. Hvor fuck? Hello. Jeg går hen tilbage. Freddy han går rundt. Jeg kan faktisk lukke døren. Nej, ikke luk dem! Han er her ikke for helvede! Det gør sådan, at vi har mindre strøm. Og vi skal også have en batteri på flashlight, så vi faktisk kan se, om de er derovre. Jeg kigger on the cams. Ej. Så fight up med din store klunk og din. Okay, Freddy han er kommet en lille smule tættere på. Ja, no shit, det kan. Fanden blev Freddy af? Jeg tror ikke Freddy er på nogen af campsene. Men en af dem er. Ah, der er Freddy. Eternal Hall. Lad være med lukke døren. Du skal åbne den. Men så skal vi hen til generatoren og give den strøm for noget. Vi mister strøm af det der. Din flashlight, ja, du er. Hvem er det? Okay, det er Freddy Farsbar. Det er Freddy Farsbar. Det er Freddy Carlsberg. Åh, hej Bonnie. Jamen Freddy Carlsberg. Bare godt brandet ind. Jeg bare lige collab med Carlsberg, mand. Obama. Og næsten fuld. Obama. This door is locked. Det er rimelig tæt på en eller anden Jonix narrativ i det her. Ja, Freddy han er i nærheden her. Freddy han er der. Ja, vi ses. Luk døren! Det kunne jeg fandme godt se, mand. Så du lever stadig, eller hvad? Jeg er henne i storage. Jeg hælder hyper henne i storage. Nå, er det safe til at komme tilbage? Han er lige der. Luk mig ind! Jeg er lige her! Han er ikke med mig. Lad mig kigge on games. Det her er faktisk en af de første
Roblox-spil, som der faktisk er uhyggelige fra Five Nights at Freddy's. Er det Kitchen nu? Er det Safe Room? Hvad? Ja. Jeg tror godt det er safe til at åbne den her dør igen. Jeg er fuld på min. Den er nede på 2 batterier. Men jeg har ikke engang set. Hvornår kom Puppet der? Men den der fuck, den rev der, ikke? Den rev der, hvor der er personer, ikke? En YouTuber. Det er den der, ikke? Den er oppe på det her billboard her, lige over kameraerne. Kan du se den der rev, den der foxy ting der? Altså den der. Ja. Det er en YouTuber, jeg ser. Okay, ja, nu shit de er. Men det er lidt sjovt, at ham der han er med. Flyt der. Nej, det ved jeg. Men jeg tror godt de kan få et nattræ eller sådan noget. Hvad det er? Generator! Skal jeg have noget musik an? Nej, det er lortemusik der. Jeg går ind i generatoren, mand. Jeg kan ikke se en skid. Det er den rigtige vej, jeg går. Generator, jeg venter bare her. Luk døren! Hvad fanden? Sådan, så gemmer vi os bare her. Det er safe. Det. 6 AM. For første gang i 30 år. Hvad? Ja, det er nat 2, man. Tror jeg. Ja, det er nat 2. Vi skal ind i det der sted der igen. Vi skal hen til vores stedbarn. Det kan ikke være så hårdt at løbe. Nej, jeg kan ikke lukke døren. Yes. Oh, hey, sure your first shift wasn't bad, huh? Nej. Well, I'm gonna continue on what I said. No. Oh yeah, the blasters, yeah, I'm not sure if you know why they're there, what they're there for yet, but... Ja, men min flashlight er på fuld nu. Den er 2. Flyt nu den skide lommelygte, jeg blev blind. Probably tell it's not really... Er det her, de her? And everybody, well, we care about safety first and yeah. foremost. Also, we do have Det har jeg jo sagt. valuable stuff in the office. So, This door is and the locked. doors can also be from Den der dør er stadig låst. Det er stadig lidt bøs. So, I hope that means your mind. Oh, and one more thing. I decided to just, go ahead and check out the place after. Hej. Håber jeg lige. Make sure how Håber jeg lige kunne lukke døren på dig. and making sure that you are. Når vi kommer til det. Når vi kommer til det. I've noticed that there were as there were Det er simpelthen for dårligt. Der er ikke engang en stol her. but also can you do me a favor? Trash around the place. Jamen det andet batteri, det går on. Jeg slugte det. Jeg kommer til at spise det. Drawings, scattered around the walls as in pieces of paper. Jeg kommer simpelthen til at spise batteriet. Just so you know, I want you to clean this up. Undskylder ikke engang. Jeg kommer til at spise det. You should do that.
you know, finish up the shift, go home, and I think that's it for now. I should be heading. Han er der ikke. Han er ikke gået endnu. Men kan vi nu? Ja, vi kan. Ja. Nu starter natten. Walkie-talkie. Se, der er walkie-talkie herovre. Nej, hvad? Skal jeg lige sætte... Hej, hej. Hej. Kan du høre mig? Men... Nå. Det er jo også bare lidt... Ja, det er det jo. Ding, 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 ding. Ja, men du skal lukke den! Og så lukker den, så sælger du. Det har jeg også. Eller nej, jeg har ikke spist det andet batteri. Der kom en baby ud af ingenting, og så spiste han det. Jeg ved først ikke om du er dreng eller pige. Det lignede ikke engang et menneske. Det lignede ikke engang et menneske for at være sikker. Det lignede faktisk en fuldstændig... For det første, hvor fanden ser du Freddy? Nå, ja, han er OK tæt på. Han er ikke rigtig tæt på. Nå. Jeg skal lige strække mig. Hugger. Okay, har du virkelig talt, hvor lang tid det går imellem natterne? Ja, det er jo også bare fantastisk. Det betyder så, at vi dør om lidt. Og 59 sekunder. Ned i bunden. Næsten ned i bunden. Han laver jo rigtig godt musik. Ja, han er i midten. Midten nede i bunden. Han laver jo rimelig godt musik. Nå. Ej, hvorfor kan man ikke? Der er nogen, der banker på. Jeg må lige kigge. Ja, det kan jeg godt se. Det er ikke kyllingen, det er kaninen. Det er Bonnie. Men ja, de er alle sammen ude, undtagen ræven. Ja, det er de. Hun er på stage, kyllingen. Det er Bonnie. Bonnie is the most aggressive one of the bounds. Other than Foxy, he moves faster. Expect he wanders around the through. He might go straight to the office. Han kan gå.
Der stod, at han kom igennem, at han ville bare gå lige igennem officet. Altså han bare sådan gå lige igennem officet. Han kommer igen. Men der stod, at han kunne det. Stod lidt. Kom ind, så løber jeg der. Ja. Nej, hvad fanden? Hold da. Det var lidt svært, men... Jeg tror... Det er faktisk svært, men det ser ud. Ikke gå derhen. Bonnie han er på vej herhen. Jamen så luk døren. Lad mig nu. Alexander. Hvis vi dør, så vil jeg sige, at jeg elsker dig. Nej. Please, ikke kom her, buddy. Jo, det tror jeg, fordi der er et lille kamera lige der. Jeg synes, jeg jo lidt kan høre ham. Ikke sikker, men jeg synes lidt, jeg kan høre ham. Han er lige udenfor! Ja! Som om han tramper. Se klokken? Nå, det kan vi derinde også. Jeg tror også. Eller sådan 4 eller 5. Hold nu navnlig mund. Hvis du går tæt på her, så går du trampe. Jeg tror ikke, han er der længere. Lad mig, bliv lige her. Jeg tror, det er safe. Jeg tror ikke, det er safe. Ej, det er ikke en skid safe. Så dumt, du bliver sådan en voksen baby. Hvad fanden er det, vi laver? Ja. Hvad skal jeg gøre? Det was our best we did that. I'm not too sure about this after last night, but I'll give it a try. Hvorfor ikke? Jeg synes, det er rimelig sjovt. Hey manager, want you to know that you'll have to step up the chance later.
surrounding this place has gone on for some time. Among the amount of Vi spiller lige der nat her, fordi vi kan komme herind nu. activity now, Vi kan komme ind i venten. it might be out of adults. So don't worry, it's expected to happen like a couple months, Ja. next few months. Der er en flashlight her. Hvor er vi nu hen? Vi dør herinde. Vi er sgu på den anden side. I mean, they did though, it'll most likely need the animatronics to be replaced, go through cleaning and so on and so forth. Yeah, if they're lucky, but with the right lawyers, it could be possible. Men er den her åben? This door is locked. These rumors about murder being the reason why the kids went missing is starting to get factual as it please. Tryk på forløb. But it's all just crazy. This door is locked. Du banker altid på, men der er aldrig nogen herude. Probably do something like maintaining the place or actually Jeg har læst den der sticky note. Jeg har læst sticky noten. Nå. Jeg kan ikke engang huske, hvad den er about. Oh, one last thing. There were bins. Pretty sure that bit a person inside. Jeg voted for skip call. If it works, maybe they can be Nat 3. Ja, du kigger hvor de er lige nu. Det er jo hele tiden. Bederum. Nå, sygt. Ej, nok tøj. Og det er mig, der hele tiden åbner den her vent her. Måske kan vi faktisk hide os i de her vents her. Jeg var rimelig tæt på at dø. Jeg var rimelig tæt på at dø lige før. Jeg var inde i vent. Nej, han kommer også godt her. Han kommer ikke ind her. Alle de andre nette. Jo, nej, det gør han, fordi vi bliver jagtet. Den her nat tror jeg faktisk, han gør. Jeg tror faktisk. Hvad fanden? Vi har det derinde, hvis Foxy, Chica eller nogen af dem kommer forbi, og vi lukker døren. Så har jeg det inde i venten. Ja, det er en af dem. Og det er vores andet. Det er venten. Er der nogen tæt på os? Nej, jeg tror den anden der ved den sidste nat. Ja, men det ejer jeg lidt, men hvis du ikke gider, så gider jeg heller ikke. This door is locked. Hvornår er den her nat over? Jeg vil lige præcis 3 minutter og 30 sekunder. Hvad? Der er en af dem, der er på vej. Og nej, vi behøver ikke lukke den endnu, helt. Du kan se det der lille røde lys derovre, ikke?
Derovre. Bunny. Hop ind i venten. Og så ikke han kan komme herind. Vi går på den anden side. Jamen han kan komme igennem døren. Chica er her. Så pas på, jeg er bare lige ude for at få luft. Og ikke dø. Ja, jeg skulle få luft. Man kan ikke være herinde for evigt, så dør man. Vi skal være party generator. Bonnie er stadig derude. Bonnie er stadig derude. Ja, det var det jeg sagde jo. Døde du lige? Til Bonnie. Det har du sagt 30 gange nu. Hvad fanden er det lige, du laver? Du lever i moonwalker. Nej. Nu se, når den her video udkommer. Jeg kan lige sige yes. Nej, fordi generatoren er ikke blevet repairet endnu. Jeg har henvendt lige nu. Jeg er så brugt. Jeg fik sådan. Det var sygt, at man kan bevæge dig. Et like betyder et ekstra ben til ham. Nej, du har stadig en ben, men det kan godt være, at du ikke har nok ben, så derfor jeg siger det. Lige før hørte jeg ham trampe. Oh my god, det er sygt. Er Bonnie henne med dig? Han er i hvert fald rimelig tæt på dig. Og jeg kan komme hen til dig. Så jeg bliver bare egentlig storage her. Der er ingen tid egentlig tilbage. Jeg kunne. Han kommer sikkert ind den dør nu. Ja, jeg kunne. Jeg er god. Ja, han er herinde. Tror jeg. Nej, han åbnede døren, men han er ikke herinde. Ja, det er han, men... Du kan selv kigge på kameraet hen ved generatoren og se mig. Ja, han er på vej tilbage til dig.
han er faktisk arcade lady. Jamen, jeg kunne også godt se det, men jeg vil stikke. Der var skide i den ene boks. Jeg tror godt, vi kan overleve med begge døre. Tror du også det? Altså, der er så lidt tid tilbage. Oh my god, den går hurtigt ned. Glem jeg sagde, det kunne vi ikke. Glem jeg sagde, han er på vej mod os. Og hvad hvis vi er nødt til at overleve? Så er vi nødt til at finde mig at overleve jer, og jeg lukker døren efter mig. Nej. Og den der. Vi kan faktisk bare være her. Det kan vi da godt. Det kan vi da godt. Godt, kan det være godt. Hvad? I think we can take this job. Har ingen idé? They do pay pretty good. Nå, så spiller vi det. Hold da magen, der går egentlig også udenfor. Hvad? Ja. Vi ses.